Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 3 af min nye serie Ultimate Team projektet, som der er sindssygt mange af jer, der virkelig, virkelig nyder at se, og det er så fedt at se, fordi jeg nyder faktisk utrolig meget også selv at lave serien. Jeg har faktisk glædet mig virkelig, virkelig meget til at skulle optage den her video her. Ikke nok med det, som noget sidste episode at runde hele 300 likes, hvilket er fuldstændig vanvittigt. Jeg spurgte, om vi kunne få 200, og vi får altså hele 300. Det er over 100 flere likes, end jeg spurgte efter. Det er så vanvittigt, og af den grund, så vil jeg lige prøve et lille hurtigt eksperiment i den her video her. Hvis den her episode, den her video her, får 300 likes igen, så uploader jeg episode 4 af Ultimate Team projektet i morgen allerede. Så hvis du nyder den her serie her, så husk selvfølgelig altid at gå ned og smide et like på den her video. Men ja, nok snak. Skal vi ikke bare komme direkte i gang? I sidste episode, så spurgte jeg altså jer, hvad vi skulle gøre med holdet her, om vi skulle prøve at lave noget hybrid, bygge Bundesliga, La Liga, whatever, og der var sindssygt mange af jer, der kom med gode forslag, og det var faktisk meget, meget, meget tæt. Men det hælder altså mest til, at vi skal lave det fulde La Liga-hold, hvilket jeg også selv faktisk synes er en fantastisk idé, fordi vi har så mange gode La Liga-spillere, altså bare hele vores venstreside er fantastisk. Og vi har faktisk næsten fuldt. Vi mangler bare faktisk udskift 4 spillere. Godt nok de her to, Rodriguez og Alero, er ikke La Liga-spillere stadig, altså de er fra anden division selvfølgelig i Spanien, men vi mangler faktisk bare udskift de her 4, tre forsvarsspillere og så målmanden for at have fuld spansk ligahold, hvis man kan sige det sådan. Og det vil altså sige, det første vi starter med at gøre, det er at sælge Jan Sommer på transfermarkedet. Han går for ca. 2.000 coins. Vi sætter ham bare til det, så der måske en, der kan få ham lige et par hundrede coins billigere. Og resten af spillerne, jeg ved ikke helt, om vi skal sælge dem, fordi vi kan ikke få så meget for dem igen. Vi lige så godt bare beholde dem til at bruge dem til squad building challenges for eksempel. Så vi sætter i hvert fald lige Sørensen på bænken herude, så han lige kan, ja, så han lige kan få en kamp, hvad kan man sige, altså sidde på reservebænken, en kamp, så han kan blive, så han kan komme ind i sit røde kort. Og så sætter vi Maro og Ragazel. Jeg ved ikke, om vi skal beholde dem lidt nu måske, det kommer an på, hvor mange coins jeg har, jeg sælger på det. Vi kan altså først og fremmest tage et kig, selvfølgelig, på en erstatning på målmandspladsen, og der køber vi altså Ivan Kula fra, det ligner Sporting Gijón, ja, det er også der, han spiller. Selvom vi beholder med det samme, så er vi i hvert fald allerede en erstatning for Sommer. Han ser ganske normalt, altså fin ud. Kula, fin stats, faktisk plus 75 i alt, bortset fra positionering, hvor han lige er en under og så hurtigt, som ikke rigtig betyder så meget. Også en af fleste reaktioner, så faktisk ud til at være et OK kort. Her har vi næste spiller, ind på holdet. Musaccio kører vi altså fra Villarreal, sætter ind på den ene centerbackplads. Linker op sammen med målmanden, selvfølgelig giver ham lidt ekstra kemi, kommer ind som den der vores højfyrte spiller på holdet. Han scorer til os decent ud i hvert fald. Fifis forsvar, 6-fars fysik er i hvert fald fint. 63 pace er ikke så dårligt igen. Vi giver os kun 1300 coins for ham, så det er faktisk fint. Og til at linke op med Musaci på den anden centrale bak, så har vi altså selveste Abdenur. Faktisk en spiller, der har været utrolig god i seneste på FIFA. Specielt i FIFA 15, kan jeg huske. Der var han vanvittig at have nede i forsvaret. Desværre har han fået lidt af en downgrade. Han har faktisk været utrolig skrald for Valencia i virkeligheden. Også kun 61 pace, det er ikke særlig meget, men hans kort ser rimelig based i hvert fald. Han er stærk, god til at forsvare. Det kan jeg sgu godt leve med, når vi kun købte ham for 900 coins. Og sidst, men ikke mindst, til at nogenlunde fuldende holdet lige indtil videre i hvert fald, har vi altså Wissalgio, eller hvordan man helt præcis udtaler det, det ved jeg faktisk ikke helt præcis, det kan jeg. En højre bak fra Atletico Madrid. Jeg ved ikke, hvor han har været sidste år, ja, i hvert fald, jeg er sikker på, at det er i hvert fald første år, at han, første gang, at han har sådan et kort, der er så base, som det ser ud. Altså, det er virkelig, virkelig, virkelig gode allround stats. Også lige plus det der 80 pace, hvilket er så vigtigt på en højre bak. 77 forsvar, 77 fysik, altså det er rimelig godt. Også gode, hvad kan man sige, angrebsstats for en forsvar, 77 dribling og 77 aflevering, det er ganske, ganske udmærket. Og således ser vores, som sagt, indtil videre fuldende hold ud. Vi kan se det her, mangler godt nok lille kemi, fordi at både Ben Yedder og vores højreback Wissalgio, jeg skal lige arbejde på udtagelsen, den navn kan jeg mærke, de får godt nok ikke den helt fulde kemi, de har brug for, det derfor, at vi lige mangler det aller sidste. Men det går, det kommer med tiden. Nu skal vi sådan set bare ind i en kamp og have sparet nogle penge op. Og således ser det første hold ud, vi skal møde i den her episode her, og ja, det ligner et meget, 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 meget klassisk starterhold, bare sådan en masse spillere ind på holdet. Jeg vil sige så meget, jeg bliver skuffet, hvis vi ikke slår dem her. Frem til Mosunda, øj, det er lækkert lavet. Indlægget til, så faktisk et fint indlæg, hvis han var med på den. Det var Alado så til gengæld i stedet for. Går til 1-0 til for os, eller til, ja, for os, eller 1-0 til os, ja. Lad os da jubilsikken. Jeg tror faktisk, det er hans første mål for klubben, og det skulle egentlig rimelig solidt sparket ind, det der.
på det der Musacchio. Han løber bare videre. Musacchio spiller lige venstre kant for os en gang. Fantastisk bold i dybden. Til Musonda. Ligger den af til Origes. 2-0 til os. Hvor er det der så lækkert et mål. Det er fantastisk. Sikkert opspil. Musacchio tager den helt ned fra eget forsvar. Ja, fra eget egen banelæg i dag. Opslapper han i forsvaret. Kører lige en lækker 1-2 med... Hvem end det var? Jeg tror, det var Benjetta. Ligger en fantastisk bold i dybden til Musonda. Og Musonda ligger den på tværs til 2-0 til os. Det er faktisk godt spillet af ham. Prøv at sweat den der. Dermed så får han reduceringen. Det er så utrolig skidt lader. Og skier bare bolden væk. Som det var ingenting. Og så... Ja, jeg ved ikke hvordan. Det nu han ikke formår at dække ham op der. Dammit. Skidt også. Oh, den opsnapper vi lige. Rodriguez afsted. Skal det være 3-1? Oh my god. Og sådan der, det er faktisk lækkert spillet. Videre til Canales. Lille dragback ind i banen. Skyder på mål. Rammer overlæggeren. Kom igen. Damn, det kan være et lækkert mål ellers. Åh, oh, for fuck's sake. De der... det der med skader midt i kampen. Og det her spil her. Jeg synes, altså jeg må indrømme, jeg synes det er cool nok, at de har lavet det et eller andet sted. På en måde, måske, ja, selvfølgelig det gør det mere realistisk. Problemet er så bare, at det sker konstant nu. Det var da godt nok irriterende. Nå, jamen, ja. Jeg mener, Bergada gjorde det sgu meget godt, da han spillede offensiv midt, så hvorfor ikke? Så ind med Fontanello på defensiv midtbanen. Fint. Godt lavet. Frem til Benjetta. Så har han en mod en mod målmanden. Kom så Benjetta, så skal der også bare scores. Oh my fucking god, hvordan sparkede de ikke den der ind? Det er godt spillet af ham. Fuck, kommer på 2-2, hvordan kan det lade sig gøre? Hvordan kan vi smide den her? Det fatter jeg simpelthen ikke. Hvordan kan det lade sig gøre? Come on, det er godt spillet. Canales med bolden. Finder Benjetta. Come on Benjetta, ikke skuff den her gang. Ja tak Benjetta. Det vil jeg se meget meget mere af. Fantastisk, endelig. Det er faktisk utroligt. Altså, vi skal holde den her sejr. Vi kan ikke tabe til sådan en hold, min modstander har. Så er det ved at være sidste chance nu. Der tror jeg, han smed den der faktisk. Vi skal sådan set bare holde på bolden. Ingen grund til at lave nogen dumme fejl lige nu. Kommer sådan der med den. Finder Canales. Ja, ude på kanten. Det er skide lækkert. Dribler ind i banen mod Sonda. Skal den have et mål? Og vi lægger den der bare lige af til Canales. 4-2. Ja tak. Utroligt. Hamret ind. Vi fik et trophy, der hed Hamret ind. Det tror jeg ikke, den der blev, men okay. Ej, det er lækkert af Musonda. Egentlig, måske skulle jeg bare have taget målet med ham, men ved du hvad? Fantastisk assist, altså Canales forårsmålet, det skulle gjort den. Og således bliver kampen også fløjt af. Hold da kæft, jeg kan ikke fatte, at vi var ved at smide en 2-0-føring mod ham her. Vi spillede langt bedre, havde langt bedre hold, altså i det hele taget, vi skulle slet ikke have gjort det her så svært for os selv, men det har vi det desværre med at gøre, og det gjorde vi også i sidste kamp i sidste episode. Det er faktisk en rigtig dårlig vane. Men okay, fint, Musonda får 2 assist. Det er fandme også i orden. Anyways, videre til det næste her, der skal ske. Vi har så lige hurtigt været, jeg har været ude at købe en trup fitness kort. Det er godt nok kun, altså det vi har, ja, kan du se, det er kun lige godt nok 4 spillere er på fuld, men altså jeg tænkte, resten har sgu nok brug for lidt, fitness. Så det bruger jeg altså her, hvor jeg lige ude at bruge nogle coins på det. Det er faktisk ikke utroligt dyrt i forhold til, hvad det var i FIFA 16 mod slutningen i hvert fald. Det er også selvfølgelig også fordi, der bliver åbnet så mange pakker, som der gør nu. Men det er ganske fint i hvert fald. Vi har ikke så mange coins at bruge af, og jeg tænker heller ikke, der er sådan fuldstændig nødvendigt for nogen direkte erstatninger. Bortset lige fra ham her, Rodriguez, som er ude i 3 kampe. Så der skal vi lige finde ud af, hvad vi gør. Ved I hvad? Ham her, Nardo, han ser sgu ikke alt for dum ud. 82 pace, 69 dribling, 70 shooting. Ja, den er sgu helt okay faktisk. Og ligeledes smutter vi altså bare ind i anden og sidste kamp i denne episode, hvor vi møder et således hold. Og jeg har det sådan lidt. Jeg har lyst til at sige
fuck, vi skal smadre det der hold her. Og så tænker jeg på sidste kamp, og så tænker jeg, jeg tror bare, jeg lader være med at sige noget. Åh, Nanu allerede lige fra starten af, fantastisk. Nanu igen. Skal han score? Allerede efter 2 minutter, hold da kæft, det var tæt på. Ikke dårligt. Foranlægget fra Canales. Ligger til Musacho, faktisk sygt godt lagt egentlig. Bare ikke rigtigt, jeg kan ikke rigtig få ordentligt hovedet på. Dumisi har den dog. Samler op og scorer sit første mål for os i klubben. Dumisi, danskeren, som vi har nødt til venstrebakken. Gør det til 1-0 efter kun 3 minutter spil. Ja tak, fantastisk start. Musonda ud fra, ja tak, Gølles 2-0, sikke en start Musonda. Jeg tænkte, ved du hvad, fuck it, vi fylder bare til den. Lækkert mål, lidt faktisk godt opsnattet egentlig. Måske lidt heldig, vi får den med. Det ligner lidt en typisk fejl, jeg plejer at lave, bare smide bolden væk ned i forsvaret. Men dengang var det sgu til vores fordel, det skete. Og Charlie Musonda med sit første mål i klubben også. Spiller den kort til Bagata. Finder Benjetta. Det er faktisk fint lavet. Måske lidt heldig, han kommer igennem Benjetta. Det er så til gengæld godt lavet. Benjetta. Og vi går til den opstående mål. Jeg tænkte sådan lidt, hvem var det overhovedet, det der? Er det? Jeg kan ikke engang se, om det er. Det ligner faktisk Nano, vi lige har sat ind. Jeg tænkte sådan lidt, om man skulle lade den gå, men det er sådan, ja, det ligner altså ikke, at den gik ind den der. Det er lidt ærgerligt, at Benjetta ikke får målet, men det er faktisk sygt godt lavet. Men hey, debutmål fra Nano. Og måske et race quit også. Eller hvad? Er det det, vi er ude i? Ikke rigtig nej. Jo! Fantastisk! 3-0 vinder vi kampen her fuldstændig. Smadrer ham her, lidt ærgerligt. Faktisk en skam, at Benjetta ikke får målet i den her kamp. For jeg vil gerne have ham til at være klubbens topscorer. Jeg vil gerne have ham til at være den her, altså, perfekt angriber. Han skal være vores beast. Men det kunne vi ikke rigtig nå så meget i den her kamp her. Vi havde sgu nok scoret et par mål med ham, hvis min modstander ikke var en pussy og ragequittet, men sådan er det. 2400 mønter så vi altså lige, vi fik. Det er fantastisk, og vi scorer altså også faktisk Nano debutmål, og så får vi altså også Musonda og Dumisis første mål i klubben, som sagt. Nå, jamen, det var da en fuldstændig fantastisk afslutning på episoden egentlig. Jeg har det sådan lidt normalt i sådan en situation her, hvor min modstander ragequitter tidligt i kampen, ligesom nu her for eksempel, så vil jeg normalt spille en ekstra kamp. Problemet er bare, jeg kigger lige på mit ur her, jeg er desværre meget tidspresset i dag. Det er lidt ked af. Så det bliver altså ikke til mere på den episode her. Altså, det beklager jeg. Jeg ved godt, at vi bare er i en god steam. Det er sjovt at se osv. Og så når man, når man kun får sådan en halvanden kamp i en episode, det er måske knap så fedt. Så det beklager jeg selvfølgelig. Men jeg har bare ikke tid til at tage en helt sidste kamp. Det er meget satset i hvert fald. Men ja, nu står vi altså her med 2400 coins, vi kan bruge af. Og vi skal have fat i en ny højre midt. Og måske også en ny angriber i stedet for Rodriguez på toppen. Så nu vil jeg høre jer, med de her 2400 coins vi har, hvem skal vi købe til at opgradere holdet? Vi kan lige gå ind på det igen. Så gerne have fat i en ny angriber og en ny højre midt. Vi behøver selvfølgelig ikke at opgradere begge to på samme tid. Altså det ikke være sådan, at jeg med alle mine 2400 coins skal købe både en angriber og en højre midt. Det kan også bare være en højre midt for 2400 coins osv. Så altså det er sådan set op til jer. Bare nævn nogle bispillere, vi i hvert fald har råd til. Med de coins her højre midt og angriber fra det liga. Skriv ned i kommentaren, og så vælger jeg en til næste gang. Anyways, det bliver altså som sagt det for den her episode her. Jeg beklager selvfølgelig, fordi den måske ikke lige var så langt som de andre episoder. Der var ikke, altså hele den anden kamp var jo ikke med. Men sådan er det. Det sker der fra tid til anden. Og selvfølgelig fremover, som jeg siger, så skal jeg nok spille en ekstra kamp, hvis min modstander ragequitter tidligt i kampen. Det sagt, som jeg jo også nævnte tilbage i starten af videoen, så kan der altså komme episode 4 af Ultimate Team projektet ud allerede i morgen, hvis vi altså rammer 300 likes igen på den her episode her. Det vil sige, i morgen søndag, hvis den her video er på de 300 likes inden klokken 4, så uploader jeg altså episode 4 med det samme. Så hvis I kunne tænke at se den episode 4 allerede i morgen, så husk selvfølgelig at smide like på videoen. Og udover det, så er der altså ikke så meget at sige end at tusind tak, fordi I så med. Altså tusind tak til den støtte, jeg har givet på serien her. Det er fantastisk at se, og det giver mig bare virkelig lyst til at lave mere af det. Jeg nyder virkelig meget at lave den serie her faktisk. Husk selvfølgelig altså at smide like på videoen, hvis I nyder den. Selvfølgelig at smide like, hvis I vil se episode 4 i morgen. Subscribe, hvis du vil se mere. Og vi ses!